Andreas. Et nederlag på 1-2, men hvordan oplevede du opgøret? Jeg oplevede det som, at vi var overlegne. Vi var klart bedre end dem, men vi blev lidt i tvivl om, hvad vi gør på en dødbold, og så scorede de til 1-0, og det er sent i kampen, så er det svært at komme tilbage. Hvad kunne I som have gjort anderledes om noget? At vi har scoret på nogle af vores chancer. Vi havde nogle store chancer, og vi spillede os frem til nogle rigtig gode muligheder, som vi scorede uden noget. Det lyser ud af dig, at du selvfølgelig er ærgerlig, det siger sig selv, men hvad er det sådan for en fornemmelse, du står med trods alt, fordi I kom frem til en masse chancer trods alt? Jamen det er selvfølgelig en dårlig fornemmelse, fordi vi taber, men hvis vi spiller sådan her hver gang, så får vi mange point, og altså, vi burde have vundet i dag med det spil, vi leverede. Hvad skal der til for, at I ligesom får kørt den her kamp ud af systemet, og så er klar til den store kamp på tirsdag? Ja, vi skal bare kigge fremad, og den på tirsdag, den er sindssygt vigtig, så det tror jeg ikke, der bliver nogen problemer med. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.